dig. Nej, gud, det var da bekymrende. Den kan jeg da slet ikke stå her nu. Sådan, gud, den er da fin, den her, var. Hvor smukt og dekorativt med de her, de er godt nok lidt. Au, det var da bekymrende. Ja, hej. Velkommen til programmet. I dag skal vi lave et æbleprogram. Det dufter dejligt, og jeg har taget en dug med. Nej. Ja. Nu skal jeg lige ordne det her. Man skal jo altid lige, fordi den er godt nok. Og hvorfor der ligger kartofler her, det forstår jeg ikke. Der er nogen, der har... Ja. Sådan. Så. Og en... Jeg har jo helt glemt det vigtige. Den virker ikke. Sådan. Så. Ja. Og velkommen til programmet. Jeg skal lige i gang. Før vi kan komme i gang, skal jeg lige lægge duen på. Gud, det er jo dog. Den skal nok være på den anden led, men det, det er lidt for meget måske. Ja. Så. Ja. Men den skal jo være med. Og, gud, det var da. Så. Sådan. Næh, hvor fint. Ja. Og her har vi æblerne. Nu håber jeg, at man kan se dem alle sammen. Blatty? Kan man se æblerne? Nå. Ja, han sover, som det plejer at være, og jeg bliver bare ved med at spørge, fordi... Ja. Jeg lægger de her æbler op på en stribe, og så kan man se dem alle sammen. Det... Der er et, der er lidt blødt her og stødt, og der er et med lille risse i her, og der er... gud, det var da bekymrende. Måske jeg bor nogen derinde. Nå ja, æbleprogram. Og jeg har skrevet en lille tekst. Vi har Jona Gold. Jona Gold. Det ved jeg ikke lige, hvordan man siger det. Ja, og så har vi Elstar og Cox Orange og Ingrid Marie og Gala. Her æblerne, og det er lidt bekymrende, fordi jeg ved ikke, hvilke æbler der er hvilke. Og det vidste æblemanden heller ikke. Han sagde bare, at de der store, og de der små, og de der hvor de er sure. Så, ja, og han sagde, så må du prøve dig frem og smage, og jeg bryder mig ikke særlig meget om sure æbler, så dem, det her, jeg tør ikke at prøve. Men i dag skal vi nemlig snakke om æbler. Jona Gold. Jona Gold. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan man siger det. Og Elstar, og Cox Orange, og Ingrid Marie, og Gala. Og det er de æbler, vi har her. Ja, så må du jo gætte, hvilke der er hvilke, fordi jeg ved det ikke. Ja, det er navnene på de her forskellige æbler, fordi et æble er jo ikke bare et æble. De dufter forskelligt, og de smager forskelligt. Det dufter meget mildt, og det her kan slet ikke dufte. Og det her, ja, det har overhovedet ikke nogen duft. Det var da bekymrende. Det her dufter meget, rigtig meget, af æble. Ja, og det her dufter lidt mindre af æble, men... Ja, nå, de dufter forskelligt, og de smager forskelligt, er der nogen, der siger, og jeg synes, at de bare dufter af æble. Ja, det her, det dufter også af æble. Men, ja. Ja, og man kan bruge dem til mange forskellige ting. Andet end bare at spise. Og i gamle dage, der troede man, at man kunne fjerne vorter ved at skære et surt æble over, og så gnide det med begge flader mod vorten. Så skal vi jo lige finde ud af, hvilke der er sure, hvis man skal fjerne. Fordi Mutti, hun har jo... Men det behøver vi ikke at snakke om. Men så kunne jeg lige finde ud af, hvilke det, der er surt.
Ja, det kan være, at jeg gør det senere. Ja. Og så, og så bagefter man havde gnedet de to æbler mod vorten, så binder man de to æblehalvdele sammen, og så hænger dem op, eller graver dem ned. Og så når æblet var skrumplet ind, eller var rådnet, så ville det have taget vorten med sig. Ja, det lyder lidt ulækkert. Og det kan være, at vi skal prøve det. Men så tror jeg, at vi graver det ned, i stedet for at hænge det op. Ja, der er noget andet, man også kunne med æbler, dengang i gamle dage. Det var, at man kunne få, altså kunne man få en, man måske var lidt lun på, til at blive forelsket. Hvis man nu synes, at der var nogen, der var lidt sød, så kunne man få dem til at blive forelsket i en. Man skulle bare skære et kors i æblet, og så bære det inde i venstre armhule, til det så var fuld af sved. Ja. Det var der måske nogen, der gjorde dengang. Og så skulle man få den udkårne, altså den, man var lidt vild med, til at spise æblet. Ad. Fuha. Og så ville den, der spiste, så blive forelsket. Så var den forelsket til bare hjemme. Men man skulle passe på, at det ikke var en anden, der spiste æblet, fordi så ville han eller hun også blive forelsket. Og det kunne blive noget værre rod. Og det skal vi jo ikke have, når det skal jo helst ikke rode. Det vil være. Nej. Nå. Ja, noget man også kunne gøre, det var så at skrælle et æble i et langt stykke, og så kaste over skulderen. Er det så skrællen, eller er det så æblet, man skal kaste over skulderen? Det ved man ikke noget om. Men, og så, ja, skrællen, tror jeg. Ja, det må det være. Så hele skrællen, det må vi prøve. Og så ville man så kunne se forbogstavet på den, man ville blive gift med. Nej, det lyder spændende. Det må vi prøve. Se. Ja, og det tror jeg, vi skal prøve. Ja, og så er der også andre ting, man kan bruge æbler til. Man kan for eksempel lave æbletryk. Det har vi gjort meget af, lavet tryk. Vi har jo lavet kartoffeltryk, og vi har også lavet, altså mig, vi. Det er også, du var også med. Siger jeg, som i vi, fordi jeg er jo ikke to, jeg er jo kun én. Men jeg har lavet, og du har set, at vi lavede tryk med kartofler. Ja, jeg har også lavet tryk med blade og lavet et bladvæsen. Og det skulle meget gerne. Gud, nej, hvem har taget? Blad i? Hvor er bladvæsenet? Hvorfor er der nogen? Nej, gud, det var da bekymrende. Men jeg har glemt det på teambuilding-turen. Tog jeg det med? Ja, det tror jeg bestemt, jeg gjorde, men jeg synes bestemt også, jeg pakkede det. Har Mutti mon taget det med på sin højskole? Ja, fordi Mutti, hun er på højskole, og hun ringer ikke i dag. Så det er vi glade for. Nå, ja. Men æbler. Ja, vi kan også lave tørrede æbler. Og jeg har taget en skræller med, og den har en kniv på den ene side, og også på den anden side. Og det kan jeg lige vise heroppe i det her kamera. Der er to knive. Kan man godt se det, Blatty? To knive er der. En på den her side, og en på den anden side. Au, gud, det var da begynderne. Den var meget skarp. Og ja. Og ja. Så nu skal vi prøve det første. Det der med æblet med kors i ind i armhulen. Det tror jeg ikke, jeg vil prøve. Så meget sveder jeg slet ikke, at det kan fylde et helt æble ud med sved. Au. Så det kan I prøve, hvis I gerne vil. For mange ting, som man sagde i gamle dage, det har jo sikkert, det er jo sikkert rigtigt, at det sker, og at man kan gøre det. Men jeg tror, at vi skal. Åh gud nej, hvilke æble skal jeg nu vælge? To. Fordi det skal jo ikke være for stort, men det skal heller ikke være for småt, fordi så. Ja, ja, det må være det her æble, som vi skal tage og prøve. Nej, vi skal ikke prøve, vi skal bare gøre, som Mutti altså sagde, fordi det er vigtigt. Først så tager jeg lige stilken af, og det gør jeg ved at holde godt fast i stilken og dreje æblet rundt. Fordi så. Au, det går simpelthen.
ondt. Jeg skal virkelig holde godt fast. Sådan. Så blev den snoret så meget rundt, at den knækkede. Og nu er den lille bitte. Og jeg... Ja, det var da bekymrende. Jeg kunne godt tænke mig, at den var helt væk. Men det kom den ikke. Så den kan vi lægge her. Ja. Og nu vil jeg så skrælle det her æble i og se, om skrællen kommer ud i et helt stykke. Det er yderst spændende nu, og meget nervepirrende også, om jeg kan få det hele med. Det kan jeg. Jeg gør det. Nej, se. Jeg gjorde det, sørme. Nej. Men det her er et af de sure. Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg, det var. Ja, det var det. Nej, puha. Jeg sætter det liv til siden. Ja, og nu fingrene blevet fedtet helt ind i æblesaft, så det skal man jo forberede sig på, når man laver det her med at skære i æbler. For så får man æblesaft. Er det surt. Jamen, måske har jeg noget. Det kan faktisk være heldigt, at jeg lige havde det her over. Ja, sådan. Lidt papir. Nu skal vi prøve at se. Og så siger vi, at så vender jeg mig om, og så kaster jeg over venstre skulder, og så lander det på bordet. Håber jeg, så vi kan se, hvad for et bogstav, der kommer. Nej, det går nok ikke. Vi må gøre det den vej. Og så, ja. Så må jeg bare... Så kan I ikke se det. Men det er også lidt ærgerligt. Men det er bare for det. Jeg går herover. Det gør jeg. Og så kaster jeg det, og så rammer det bordet. Uden at det rammer noget af det andet, fordi der er jo faktisk rigtig meget mærkeligt teknik herinde, som Blatty har styr på. Og det går ikke, at der kommer æblesaft på nogle af de der ting. Men nu går jeg lige herover. Ja, og nu kan du ikke se mig. Og nu kan du godt se mig. Og så... er det højre, og det er venstre. Og så sagde vi, at vi havde æbletræn her. Blatty, kan man se mig? Er det? Jeg ved ingenting. Hvad langt er det her? Så, 1, 2. Venstre, højre, venstre. Ja, det er min venstre. Jeg ved ikke om... Nå, ja, det er også. Hej! Åh, Gud! Hej! Nej! Se! Det kan man godt se. Kan I se det? Jeg kan se det. Der er jo simpelthen S'er her. Og det er jo et O, tror jeg. S. Det vender godt nok omvendt. Hvad betyder det? Skal man... Nej, så vender det også omvendt. Ellers er det et 8-tal. Men der er nok ikke nogen, der hedder noget med 8. Otto? Nej. Ja. Men det her, det kunne også godt være et S eller et O. Ja. Ja, men det var da spændende at prøve det. Ja, så kan man også... Nej, Gud nej, nu har jeg har simpelthen glemt noget. Jeg har simpelthen, fordi at jeg havde tænkt, at vi skulle lave tørrede æbler. For det gjorde vi altid hjemme hos mig og Mutti, da jeg var lille. Og så tog vi æbleskiver og hang dem på en lang snor, så de kunne tørre. Og det var ståltråd. Og jeg har taget ståltråd med i dag, men jeg har glemt at tage det med ind. Så nu skriver jeg lige en sms. Så ved jeg, nej. Nå, jeg henter det. Og så... Så jeg kommer tilbage lige om lidt.
sådan. Ja, det må jeg undskylde. Altså, nogle gange så sker det jo, at... Ja, men jeg fandt også den her, som er meget dekorativ. Så den kan jeg lige stille her. Lidt efterårsspark. Så. Og her har vi så stoltråden. Og så kan jeg se, at vi måske også har glemt en kniv til at skære æblerne med. Men så har vi jo den her. Ja, og så er det så heldigt, at, at jeg lige kan få en til. Ja, nej, Vladdy, kom nu. Ej, gud, altså, nej. Og det er jo den her, det er den her kniv, altså man altid giver mig. Det er utroligt, den er så stor og skarp. Oh. Ja, nå, ja, så, gud, ja, ja, så skal vi lave æbler. Æbler, hvad er det, vi skal lave? Ja, gud, jeg er ikke så god til afbrydelser. Men tørrede æbler, for det er så hyggeligt og dekorativt til jul, når der hænger dejlige, mange lange æblegirlander, kan man give. Givlander, sådan skriver man det, men sådan siger man det ikke. Man siger girlander, og man skriver givlander. I hvor er det bare mærkeligt. Jeg tager altså lige... en avis. For så kan jeg skære, og så går der ikke hul i duen. Og det kan jeg godt lide. Så skal man passe på fingrene. Og så kan man lige tage og skære. Der er stilken der. Det er lidt svært at skære ned igennem en lille gren. Så kan man tage og skære skiver af æblet, og hvor er det fint, når de bliver helt runde. Og sådan. Ja, nej, hvor er det smukt. Og som man jo nok kan se, så er kernehuset... Nej, det var da bekymrende. Det var ærgerligt, at den lige blev halv. Nå, det gør måske ikke så meget. Det er pyt med det. Ja, så kernehuset er faktisk en lille stjerne. Nej. Det er så fint. Åh nej, nu bliver det bekymrende og meget svært. Og jeg tror, det her det er den sidste skive, så tør jeg nok ikke at skære mere. Det må være... Nej, det tør jeg ikke. Sådan. Så har vi fine... Nej, øv altså. Nå, ja. Så har vi fine skiver, og så... Skal I simpelthen lige se. Jeg må hellere vise det heroppe i det her. Det her vise kameraet heroppe. Det kan man så kan man se. Stjernen. Blandt I, kan du se stjernen? Det håber jeg, at I kan se. Den er der. Jeg kan se på, jeg har bare en øje her. Sådan ser det ud. Kernehuset. Så sidder de små. Ja, så sidder de små æblekerner derinde i. Og hvor er det dejligt. Ja, så kan man tage et stykke stoltråd. Og det... Skal vi lige rulle ud her? Så kan man tage et stykke, som... Ja, nej, kom. Som skal blive langt. Lige så langt, så det kan hænge. Sådan. Ja. Og så skal man jo... bruge noget. Gud nej, det var da utroligt dårligt forberedt i dag. Med... Fordi jeg ved sørme ikke, om man kan skære sådan en lille her af. Altså, Vladdy, hvorfor er det? Kom nu. Tak. Altså, det er utroligt, hvordan du kan sove og alligevel gøre ting. Det er ret vildt. At, altså, det er imponerende. Men ja, nu har jeg fået en tang, og den kan jeg så klippe. Ah. Sådan. Det var ikke så svært. Gud. Åh nej, bekymrende. Hvor blev den nu af? Og hvordan? Hvor? Nej, den er simpelthen meget svær at se. Hvor er du? Der var du. Så har vi her et stykke stoltråd. Og det stikker vi så ind i æblet. Skal det så være i midten?
Det, vi gør det i midten. Sådan. Næh. Ja. Og den anden ende, den må vi lige... Så laver vi lige noget, så de ikke ryger af. Sådan en lille snordims rundt her. Så snorer jeg det bare lidt rundt. Sådan. Om sig selv. Så. Og så kan man... Det gik sørme hurtigt. Ja. Og så kan man lige lave en til lille snordims. Så der kommer plads imellem dem. Og nej, hvor er det hyggeligt. Jeg tror også, at man kan gøre det her med almindelig snor, hvis ikke man lige har noget af det her ståltråd. Men ellers så kan man jo nok finde noget ståltråd i det eller andet sted. Det er jeg sikker på, at man kan. Så, og her er der jo så kernehus, som man lige kan... Ui, nej, det går stærkt. Sådan. Nej, se, hvor dekorativt. I, det bliver så fint. Og så kan man lige lave en snor ting her. Det er lidt som en lille knude. Snor. Nej gud, jeg får simpelthen sorte fingre af det her. Det kommer med opgaven, tænker jeg. Sådan. Og ind med dig. Ui, nej. Sådan. Ja. Og så endnu en snortimmerlimmer her. Snor. Låse. Sådan. Og så. Og ja. For æbler er jo mangfoldige for tiden. Det er nu, at træerne... Nej, den bøjer. Kom, du, sådan. Ind igennem her. Ui, så. Rutsja. Ui, sådan. Ja. Og, ja, som jeg sagde, så er det jo nu, at æblerne er modne på træerne. Hvad sker der nu her? Åh, nej, nu har den fanget kniven. Det skal man lige være lidt forsigtig med, at det ikke fanger alt muligt. Sådan. Der. Så kan vi så sætte den her. Ja, nu er det jo lidt ærgerligt, at den ikke blev helt den her skive. Men sådan går det, når nu man laver ting. Nej, det går. Jep, det. Jeg må lige gøre det ordentligt her. Sådan. Stikke ind i æblet. Sådan. Så. Ja. Og altså. Det var den skive med det store kernehus. Og hvis jeg havde puttet æble skiven ind i kernehuset, så ville den her lille krumlure jo ikke kunne holde det. Og det skal vi jo gerne have. Så. Ja. Og æbler. Som sagt. Er æbler jo mangfoldige på træerne nu, og det betyder, at der er mange. Alle træerne får deres frugter nu, i hvert fald æbletræerne, og der er mange forskellige slags æbler, store og små og så sure, som æblemanden sagde. Og så kan man jo synge den der sang. Nej, gud, hvor er det dekorativt og fint. Se. Så skal de hænge og tørre. Og det her, det er jo godt nok lidt bekymrende, at den er sådan lidt skæv. Sådan. Ja, så kan vi måske hænge det op et sted. Måske. Men ja, det må jeg snakke med min æblemand om, hvor mange slags æbler der findes. Han vidste ikke, hvad det var for nogle æbler, han havde. Men det kan vi snakke om. Og så plejer jeg også, når jeg går til æblemanden, lige at synge den der lille sang for ham.
Æblemand, kom indenfor. Æblemand, kom indenfor. Har du nogen æbler? Og kan du huske, hvad de hedder? Og det må du gerne fortælle mig om, fordi jeg vil gerne vide, hvad det er for nogle æbler, jeg køber med til mig i dag. Tak skal du have. Ja, ja. Jeg tror sørme, at jeg skal giftes med en. Nu ved jeg sørme ikke, hvad jeg skal gøre med den her. Jeg har simpelthen ikke lige noget sted at hænge den op hen. Jeg er meget dårligt forberedt i dag, men det gør ikke noget. Det tager vi bare, som det kommer. Ja, men vi kan også... Måske skal jeg prøve det der med korset. Nej, det tør jeg ikke. Nå, men så kan vi smage lidt. Nej, den var flot. Det var godt nok en flot stjerne. Au! Den stak mig. Sådan. Lige der. Ud af stjernen. Så. Og en lille krummelure. Og så. Det smager simpelthen godt, det her æble. Så tror jeg. Også. Den er færdig. Nå. Kan du have det godt? Til vi ses igen. Hej hej. Maddie? Hvor skal vi hænge den her henne? Nej. Kom nu. Nej. Nej, det tør jeg simpelthen ikke. Ja, og den her. Simpelthen ikke der, tør. Nej, og der.